Se, du ved, den her går jo. Kan det ikke være sejt, hvis det var, at man havde sådan en her? Jo. Men den er, det er vores Brummel Jungle. Jungle Brummer, mener jeg. Ja. Nu. Jeg skal lige opdage den. Kan jeg tage et billede nu? Hvad fanden er det for et orgie, du laver det? Jeg vil se. Han har en fløjt. Kunne det ikke være sejt, hvis han kunne styre fløjten? Ja, den er fed.